Denne introduktionsvideo viser dig, hvordan du anvender Lentis Cath-katheteret. Hvis du er ny katheterbruger, er det muligt, at du finder blæretømning en smule besværligt. Men du vil hurtigt vende dig til at udføre kateteriseringen afslappet og naturligt. Lentis Cath-katheteret sikrer, at din kateterisering forløber sikkert, korrekt og hurtigt. Lentis Cath er klar til brug, da overfladen af katheteret er belagt med en super glat hydrofil overflade, hvilket gør katheteret let at indføre og fjerne. Før du begynder at indføre katheteret, skal du vaske dine hænder grundigt. Hold om emballagen og fjern det papir, som beskytter tæppen. Derefter kan du hæfte emballagen fast på en tør overflade. Lentis Cath-katheteret er nu klar til brug. Inden du anvender katheteret, skal du forsigtigt vaske omkring urinrørets åbning ved at tørre forfra mod bagtil. Spred skamlæberne fra hinanden med fingrene og brug connectoren til at holde fast på katheteret. Vær opmærksom på, at du ikke rammer katheteret med nogen genstande eller dine fingre, når du indfører katheteret i urinrøret. Dette vil reducere risikoen for, at bakterier indføres med katheteret. Når katheteret er omkring 5 cm inde i blæren, vil urinen flyde igennem katheteret og ud i toilettet. Du kan anvende en urinpose, hvis du foretrækker det. Når urinen holder op med at løbe, kan du forsigtigt trække katheteret ud, mens du langsomt roterer det for at sikre fuldstændig blæretømning. Gentag proceduren om nødvendigt. Når du er færdig, anbring katheteret i emballagen og smid det ud med almindeligt husholdningsaffald. Du kan nu vaske dine hænder. Vi håber, at Lentis Cath-katheteret vil være en hjælp i din hverdag.